Hej og velkommen til Skildpadde ABC. Her har vi et par landskildpadder, der hygger sig. Når vi har fået skildpadder ind, så går de som minimum en måned i karantæne, så vi er sikre på, at de er friske og raske, inden vi sætter dem sammen med andre skildpadder. Her har vi så sat en hund, græsk landskildpadde, sammen med en han, rødrandet landskildpadde. Og lige i øjeblikket, så fokuserer de jo på mig og kameraet. Men ellers vil de gå og trippe lidt rundt, og han vil jo forsøge at se, om han kan få hunden. Om han kan få lidt mere spræl i hunden. Og det lykkes altså ikke alt for godt. Så hun gemmer sig bare ind i skjoldet, men han er meget interesseret i at få en lille snak med hende. Fordi skildpadder, de har jo gavn af en gang imellem at se andre skildpadder. Så vi gør jo altid det, når skildpadder kommer ind, og de er kommet ud af deres karantæne. Så prøver vi på at sætte nogen sammen for at se, om, ja, rent sagt på menneskesprog, hygges. Om de kan hygge sig lidt sammen, eller om de kan interagere lidt sammen, i stedet for at de bare ligger alene i deres anlæg og kukkelurer. Så det var bare en lille kort video herfra, så I lige kan se lidt om, og høre lidt om, hvad vi går og laver ved Skildpadde ABC. Men ellers får skildpadderne lov til at gå og passe sig selv så meget som muligt. Vi sørger selvfølgelig for, at de får noget friske ukrudtsplanter og ellers noget godt foder. Men helst er et lille kig i deres indendørs anlæg. Og vi har altså skildpadderne inden den første periode, imens de er i karantæne. Og hvis helst der er noget, vi synes, vi lige vil holde øje med. Som i det her tilfælde, vi holder lige øje med, om de to skildpadder, de går sammen. Vi skal jo nødt have, at der er nogle af skildpadderne, der lider overlast på nogen som helst måde. Så hej herfra for denne gang, indtil vi ses igen. Hej.